klinterne ved Borgbjerg og den lille by Ferring ligger som en oase og sover sin blide tornerosesøvn. Her bygges ikke store betonkolosser eller sommerhuse, der forstyrrer udsigten, så både beboere og turister stadig kan nyde den storslåede og uberørte natur, hvis lige ikke findes. Det samme gjorde maleren Jens Søndergaard, som blev født for 100 år siden. I dag ligger Søndergaard Museet stadig på den yderste pynt og skuer ud over havet og rummer denne malers inspirerede værker. I 30 år malede han herfra alt, hvad der betog ham i det lille samfund. Han var så begejstret over den voldsomme og barske natur, at han også digtede derom. Beboerne i Ferring har velvilligt stillet sig til rådighed og beretter om den store maler. Det er slemt at falde ned her. Så kan det godt være. Det er rigtigt. Ligger det helt derude i havet nu? Det blev 2 rum lagt sammen her, og så tøtte det alligevel blev så lang og så smalt. Så kunne mor jo i tanke om det der. Så blev det skært, jeg sat op der. Og så var jeg så til far, nu når en konversation, så var jeg så køben. Ja. Så købte jeg lavede posttransaction der hver for, der havde vi jo stor auktion. Hvad kostede den? Det er sådan. Det er altid sådan, hvad så gammel reservation. Og det vi har råd til, og det behøves jo heller ikke. Man får det, en kan spise, så. Nej. Vi slog jo en gris til jul dengang, og da mor var levende også. Ja. Og så har vi jo selv kyllinger og høns og æg og sådan noget. Ja. Det var det ved alle hus før i tiden, så de har jo været til en 6 høns. Så kan I klare. Så har de også altid friske æg. Og så var det den ting til, at de har jo også, det var jo en gække. Og det har vi jo også. Så I får mælk? Ja. En gække, og gedemælk, det er jo så sundt. Det er det nemlig. Når de bliver så ordentlige, og det skulle far nok sørge for. Ja, det er rigtigt. I gik i stor bu udenom ham? Hvad? Så I gik udenom ham? Ja. For han ikke skulle blive alt for generet? Ja, men han har jo sådan hans idé, men han var jo både flink og rar, det tøt far Peter. Og så sagde han altid, hver gang han så mig, Marie, jeg kan så godt lide dig, men jeg er ikke forelsket i dig. Tak, så sagde jeg til far, hvad skal jeg tro? Når han sagde sådan i snak, nej, for en høj år. Du skal bare sige tak, og så får jeg snakket igen, så Ja, det er jo kun 20 års forskel. Han har en dejlig kone. Ja. Men det var sådan, at han kunne jo hende ud. Kunne han det? Ja.
For det ved jeg, min bror var jo så mødt hen og hjælp Sønderbo sådan ved arbejde, sådan ved at grave Ja. og lave klister og sådan noget. Og så samtidig så kunne han lige sige til hende, Tore, pak din kuffert og så rejs til København. Der kommer en taxa og henter dig lige om en time. Nej. Det gjorde hun så. De skilles ikke. Nej. Eller sådan nogle ting. Men så var Peter, altså min bror, han så til den største part gang. Så inden tog var i Vem, så har Søndergaard ringet til stationen i Vem, at de skal få hans kone til at blive der. Og så med at tog tilbage igen, for holdt den taxa ind i bunden. Ja. Så kunne han ikke undvære hende alligevel. Nej, han kunne ikke. Og så han jo altid til Peter, nu kan du godt gå hjem, Peter, for nu vil vi lave mere i dag. For nu vil ham og Thor, nogle af de nye, og være sammen igen. Nej. Det er jo svært nødvendigt, for når nu har vi jo ingen dyr. Dengang vi har stranden ned, så der har vi jo heste. Vi har en søde små heste. Og altså, det var Nordvej. Og de var så glade for mig. Ja. Han så altid, at når de kom kørende her på Jørgen, så ville de næsten ikke holde dem. For de vidste jo, at han havde brød til at må vi gå. Nej, men altså, du har også haft nok at lave jo. Nej, ja, det er jo nok at lave. Ja, det har du så.
ikke meget. Hva? Det var hårdt, hva'? Det var godt. Og det var meget vådt, ja. Nu går han fast. Hold. Så har du holdt en skråt ud mod. Nej, det var ikke helt det, sgu nok. Hvor meget? Du skulle bare sådan 2 stykker, 3 stykker. 3 stykker, ja. Jeg kan kende de stykker, der ikke så meget. Men jeg blev ude efter det, så var der 300 gram ved at stoppe. Og jeg nåede lige nøjagtigt på den 3. gang i dag, så det både. Nej. Ja, du kan sætte den her, der går der ingen varme herinde. Men... Jamen, jeg tager lige. Ja. Giv mig den der. Ja. Ja. Nej, sikkert er en flot samling. Sæt den ned. Hvor er det smukt. Ja. Det var Og så har vi i hvert fald 1000 stykker forud det der. Ej, det? Ja, det har vi. Ej. Ja, i øvrigt solgt, altså, når jeg siger 1000, det er bare et par krukker, vi har flere nu. Det er meget flot. Der kommer der af. For vinden er lige sådan, og der vil uro her. Og så gik vi ned en halv time og havde lugtemad. Og jeg ved at blive godt sur over, at hun havde lokket mig derned. Så pludselig fandt jeg det stykke her. Så var du ikke sur og så længere? så var aftenen jo reddet. Ja. Nej, det er flot. Det her med den knop i, det vi gik ned på Færnø. Og så 4 mennesker. Et ægtepar og så os. Og så et tysk ægtepar. Og så pludselig, så råbte jeg, Bertha, kom her og se. Og så havde vi samlet op, og tyskerne, de stod, sådan stod de med åben mund og kiggede på. De fandt ikke noget. Ja. Er der noget? Ja.
Mal Glanz. Dann bleibt den der jetzt, ja? Altså sådan der ser den ud, når man finder om det lokale Leute 7 kilo. Und 1 Kilo, das ist viel wert. Men vi har jo alle farver i sammen. Altså så længe det er i vandet, bliver de jo slebet af stenene, og derfor kommer der den skal på, ikke? Det er derfor. Ja, det er farver, så der prøver vi. Det er spændende, hvad man ved. Det er altid spændende at slibe rav, for man ved aldrig, hvad der kommer frem. Hører vi langsomt det? Nu hører vi så fint. Ja, den bliver først klar til allersidst. Det er alle urenhederne, ikke? For at lave et rigtig smykke sådan ordentligt, og det der går der cirka en times tid, så det her, det er bare sådan en lille demonstration. Den slippes i hånden 3 gange bagefter. At den, På hvad? i hånden. Altså Papir? først, ja, finere, altså de forskellige kornstørrelser, ikke? Åh ja. Læderkop dernede. Hvad? Se den der, den er ikke flot med ben og vinger og det hele. Ja. Ja, det er jo 100 år for hans fødselsdag i år. Og hans fødselsdag er den 4. oktober. Hans dødsdag er til gengæld den 21. maj, og det er jo kun om et par dage i 57. Han blev født på Morsmen, der kom han ret tidligt fra, og hans mor fik barselsfeber. Og der kom han til sin farmor i Hurup, som på det tidspunkt var blevet lam i benene og sat i kørestol. Og det er jo egentlig utroligt. Det må have været utroligt svært at holde styr på sådan en knægt på 3-4 år, når man sad i kørestol. Og det følte han altid senere i sit liv, når han malede i Thy og stod deroppe i bakkerne, at så puslede det om fødderne på ham. Men da han kom til Bovbjerg første gang i 28, og det ved I nok næsten alle sammen, hvordan det gik til. Jeg har blevet ven med en anden stor maler, Niels Bjerre, som var fætter til Christen Bjerre på Bovbjerg Badehotel. Og var inviteret over til en frokost her. Og den blev nok lidt længere, end han havde regnet med, for han skulle være afsted til Hurup samme dag, men det kom han altså ikke. Og herskede og her gang med billederne. Og han købte jo mange af hans billeder. Og der kommer han jo så over en dag, og så siger han, nej, siger han så, det billede der, det er mit. Ja, nu går jeg jo ind til det færdigt. Jamen, det er mit, siger han så. Hvad skal du have for det? Nej, nu går jeg jo ind, og det bliver jo færdigt, det her billede. Jeg siger, hvad skal du have for det? Han skulle have 500 kroner. Sådan, du kan jo nøjes med 500 kroner, sagde Jens. Så det gik de så og forhandlede om i et par år. Og det var så kommet op 450 kredsen, og så en dag han kom, og så er billedet væk. Så siger han, hvor er mit billede? Jamen det har jeg da solgt. Du har da ikke solgt mit billede. Ja, det har jeg da, du har ikke betalt prisen. Vel, det er jo let nok at forstå, at sådan er det ikke. Og jeg må da indrømme, at jeg havde været ham nogle år, før det egentlig gik op for mig. Altså, det skriger jo af ensomhed og modløshed, trøstesløshed. Og så kom jeg til at tænke på, det var egentlig efter, jeg havde set en udsendelse om nogle krigsfangelejre i Iran. Der lagde jeg mærke til alle de mænd bag hegnen.
For det første var de jo altså magre som muselmænd, men de var alle sammen, deres øjne i den vinkel, som kameraet havde, der var de alle sammen dybe, sorte øjenhuler. På en måde, hvor at det var tomt, det var trøstesløst, det var, de havde gennemgået angsten og rædslen. Alle de huse, der er beboet, det er ham i hvert fald ikke usynlig for den dommer. Ja, altså, det er jo kun, og jeg føler, det er kun min mening, fordi der er ingen, der kan give en opskrift, fordi han vil jo, og slet ikke sådan noget som det her, det er helt 100%, hvis nogen har spurgt, hvad han ville. Der har han så malet sig ud af det. Hvis det er dem, der tillader sig at dømme ham, og ikke kan se hans åndelige værdier, fordi den blå farve, den står jo for mange ting, for evigheden og troskyldigheden og det gode og mange ting, ikke? Men dømmer ham på hans diabolske rejekagefacon, som han kunne have under siden. Men hvor hans kone så stadigvæk ligesom står lidt og venter i baggrunden. Det er nogle meget, meget væsentlige billeder for mig, jeg føler, at det er også det her billede, der er blevet valgt til plakaten for hans 100-års fødselsdag. Jeg tror, det var det sidste, han lavede færdigt. Hvorfor kan du ikke lide det? Nej, og så den der hund, sådan en kastanjehund, den kan min barnebarn på 3 år tegne meget bedre. Når man så prøver at sige til dem, jamen, hvad føler du? Hvad siger det? Hvad er det, du føler udstråling, det billede har? Hvad er det, det fortæller dig, det billede? Ja, men jo, men altså, hun er jo helt forkert proportioneret. Så siger jeg, jamen, prøv at se væk fra det. Hvad føler du? Jamen, så føler de jo så godt nok, at de to der sladrer siskner, de står og sladrer om de der 3 personer herhenne med hunden. Og nu har han jo sat Færgen i centrum med kirken. Men han har jo så også de her egnspælagtige personer, der kommer fra nær og fjern, ikke? Så der er ingen tvivl om, at de alle sammen er på vej til kirke, og det er søndag. Og det understreges jo så også af de her berømte male. Og så kan man så spekulere på, om det er Squidman salmbogen, det ved jeg ikke. Men der er i hvert fald ingen tvivl om, at de her ben, de er på vej til kirke. De 15 stykker, der sidder oppe i kirken, det er alle sammen hvis hunden er, ikke? Det er det her. Hvis det så står der med næsten
tøj, det er egentlig sjovt nok. Siger man, vi har tøj på, det er koldt. Hvornår er den egentlig faldet af? Vinter. I vinter? Jeg synes, kan jo ikke bruges til at modellere noget som helst. Altså, okay, jeg kan godt lade den store stykke ligge. Men jeg tror ikke. Og den lader jeg ligge, men de her, de kan i hvert fald ikke bruge. Jeg synes, det er en passende måde at lade dele af statuen afgå ved døden. Og så, ligesom indianerne, bygge en varde op om den afdøde. Og så lad os gå. Har du lagt en sten? Vi skal nok have de største kanter. Den bliver jo så høj, at det bliver en stor varde. Vi skal have det der understykke til at ligge ud i kanten. Kan du ikke nå? Bare flytte på. Det kan jeg godt. Helst inden ved solen, ikke? Hvis han står og maler, så bliver hun så irriteret. Nå, ja, det var sådan, ikke ved. Så kan I bare bag. Den søndag var jeg lige glad med søndag og mandag. Han blev ligesom det passen. Så gik han om på væsen og hus, der var sådan til ham, du var blag og mort. Så kom en pastebus. Den der. Hey, Jens søndag, så ja. Det var det muligt, du ville vise med min. Og så lige faren, mand. Se, jeg arbejder. Se, jeg skrubber af. Ja. Ja, han kunne ikke, han brød sig ikke om tilskuer. Han var jo ualmindelig, hvad skal man sige, han var ualmindelig venlig og... Ja, og man kendte, når man lærte ham at kende, ikke også? Og følelse med, ja. Har du et billede af ham derinde i dit hus? Ja, nogle få der. Kunne vi gå ind og kigge på det? Jeg har 3 malerier med, men dem så jeg ikke engang mange penge. Nå. Kan vi gå ind og se lidt på det? Ja, det skulle det. Den er smuk, den her. Ej, hvor er det dejligt. Nej, jeg har dem 3 der, så er dem 2. Nej, du har det der. Nej, Du prøver at se, at underskrive den der. Så. Den er pæn, den der. Den kan jeg godt lide. Ej. Ja. Er det nogen, du købte af ham så? Eller du byttede med honning, ja? Ja, det er revolutionen. Den der, ja. Den kan generelt også. Den er original, ja. Det kan jeg godt se. Ej. Og det er Gravier, der var overtaget dengang, det var 3 far. Ja. Mm. Det var min fars vel. Ja. Der hang vel mange billeder over på det hotel dengang. Ja, der var blevet malet. Det er Hans Jensen, det var en bisse. Der kom over på taget. For søren. Der var så. Hvad skal du så se? Det er også Gravier. Det er en fælles på Nissen. Ja. Og det er heroppe på en hus, der på den anden side kirke. Ej. Og her, det er også Gravier. Det er en kunne
piger og laver klavier. Det er hans brygge, det der. Mm. Det er Voldvold fast. Det er lavet i Norge. Det er lavet oppe ved Fyrtårn. Det er Nej. den døren. Nej, det er smukt. Det er meget fint, det var lavet det her. Det er faktisk nærmest mit der hendes. Jeg har nu betalt alderen. Hun har boet dernede i går. Det er så lavt, det er lavt. Hun bor dernede. Ah. Ja, nu kan, her kan man godt nok se langt. Det er ikke bunden, der sidder der med. Mm. Manden. Det er flot. Fint, skal vi gå der? Skal vi? Gør ikke noget. Det er til landets barndomshjem heroppe. Men jeg vil ikke holde det. Det må du da godt. Ja, jeg synes, du går med. Du vil godt være med op. Okay. Det var for, at de byggede dem hus der, så kunne vi se heroppe. Så gik vi op i luft, så kunne vi se det bedste. Det var smart. Ja. Og så fik I en endnu flottere udsigt ved at komme højere op. Ja, det er klart i dag. Der kan sikkert andet. Ja, det er meget klart. Dem små skive der, de er så tydelige derude. Ja. Så har du stære på taget, hva'? Ja, den danske Marcine har, hun har været så flink, når du går op om morgenen, så skulle hun have en bil. Nå, hun har en. Så er det så. Og så den anden skole, Nyborg, det er en skuldbrød. Nå, og Tobias, så sagde jeg, nå, ja, det er da godt nok, hun så hun køen vel, og det er på, hun køen betalt for den, hun har en gin. Nå, hvad tror du det? Det er noget, jeg tror, det er noget, jeg ved, så altså. Nå, jamen han skulle op til hende. Og han skulle op til Marcine, og Marcine, hun sagde, at han kom her og valgte, og ja, den skulle så koste 200 kroner. Den skulle jo nok have kostet op ad 1.000. Nå, 200 kroner. Det var da mange penge. Ja. Men alle byggede hunde. Han var væk med det samme. Så kom han foran i går. Det er ikke stykke til at sige. Det passer på, hvad det så. Så kører han med som hjem. Så Mads Jensen. Mads Jensen, han lige dukkede om til en tørn. Så er han målt sig, så siger han med et palet. Og så stod hun målt sig. Og han målte en sukker sig. Så sagde han til Mads Jensen, til at skøtte det en. Nej, han til at skøtte det en ham. Nå, så tog han og målte sig op og ned. Og så